Det ser også sådan ud heroppefra. Damerne heroppefra ser helt vildt lækre ud. Og alle fyrene ser sådan rigtig flotte ud i aften. Nu handler det bare om at finde sammen. Hvad hedder det? De er der gammel nok til at kunne den her uden ad. I må gerne synge med. Og så er den ikke sværere. Den går ikke hurtigere end I sagtens kan nå at lære jeres yngre kollegaer hen ad vejen. Den lyder sådan, måske hører. Thank you.
sker jeg. Tusind tak skal I have. Og tak for det fantastiske kor. Hvad hedder det? Så synes jeg også lige, jeg vil benytte lejligheden til at bede om at give en kæmpe hånd til et meget, meget hårdt arbejdende orkester, mine damer og herrer. Antonelli Orkester. Men ellers så er reglerne de samme i den her næste sang, hvis der er nogen af jer, der kan den.